Hej med dig, og velkommen til Mad i Trin. I dag der skal vi lave en helt vildt lækker og cremet spinattærte, så følg med her. Det du skal bruge er en pose spinat fra Frost. Du bestemmer selv, om det skal være helbladet eller om det skal være hakket. Begge dele er lækkert. En pakke hytteost. Fetaost. Jeg bruger en frisk fetaost, som jeg selv skærer i stykker. Du kan gøre, hvad du vil. Du må gerne vælge en af dem, der allerede er skåret ud. To løg. Hvidløg. Jeg bruger cirka 3 fed. Du kan gøre, som du vil, alt efter hvor meget du gerne vil have, at det skal smage af hvidløg. 2 æg. Og en tærtedej. Du kan selvfølgelig også lave din egen tærtedej, men jeg synes, den her den er ganske udmærket. Jeg serverer tærten med noget revet gulerod. Det synes jeg passer rigtig, rigtig godt til. Men du kan selvfølgelig enten bare spise den, som den er, eller servere den med lige præcis det, du har lyst til. En lækker salat er jo også altid god til sådan noget. Men hvis du laver en gulerodssalat, så skal du selvfølgelig også lige huske at købe nogle gulerødder. Og så skal vi ellers bare i gang, og som altid skal vi jo starte med at vaske vores hænder. Tænd din ovn på varm luft og 180 grader. Vi starter med at snitte vores løg. Allerførst så skærer vi lige enden af løget. Herefter får løget en flad side, som den ligger godt på uden at rulle rundt. Så læg den på dit skærbræt på den måde og skær så halv over. Når dit løg er delt i to halve, kan du meget nemt lige sætte din finger ind og skubbe løget ud. Og du gør det samme med det andet løg. Nu skal vi have løget skåret i tern, og det gør vi ved først at lave nogle snit ind i løget. Læg mærke til, at jeg ikke går helt ned til enden. Jeg går kun sådan hertil. Så er der nemlig stadigvæk samling på løget. Når du har snittet et par gange på den led, så vender du løget rundt, og så falder det lige så fint ned som små løgtern. Og vi gør præcis det samme med det andet løg. Lægger det på den flade side, så det ikke ligger og ruller rundt. Giver det nogle snit. Og du gør præcis det samme med dit andet løg. Når løget er snittet færdigt, skal det ned i en stegegryde. Nu skal vi have ordnet vores hvidløg, og så nogle hvidløg, de sidder som små fed indeni her. Vi skal bruge 3 i dag. Knækker jeg 3 af. Skallen på de her hvidløg, de går meget nemmere af, hvis du lige lægger en flad kniv og giver den et tryk. Herefter skærer du enden af. Og når du har skåret enden af, så kan du lige så nemt lige pille skrællen af. Hvidløgene skal nu ned i en hvidløgspresse og ned i vores ret. Du kan lige bruge bagsiden af din kniv til at få det sidste med ned. Nu skal vi have stegt vores løg og vores hvidløg, så der kommer lige lidt olie i. En teskefuld salt og lidt peber. Og så tænder vi på lidt over middelvarme. Din løg og din hvidløg skal stege indtil de sådan er gyldenbrune og lækre bløde. Det vil tage cirka 4-5 minutter. Når din løg er blevet lysebrun, så tilføjer du din spinat og rør rundt. Retten skal nu stå og simre, indtil dine spinatklumper er optøet. Husk at røre rundt en gang imellem undervejs. Det vil gå lidt hurtigere, hvis du sætter et låg på. Mens spinat og løg det står herovre og steger, så kan du gøre klar til din tærtebund. Så find en tærteform og din tærtebund. Så jeg har jo snydt lidt. Jeg bruger en købebund. Så jeg klipper de hul her. Og så ligger den simpelthen herinde. Med bagepapir det hele. Lige til at rulle ud på min tærteform. Nu gør vi den osteblanding klar, som vi skal have oven på vores tærte. Så vi slår vores 2 æg ud i en skål. Husk at være sikker på, at du ikke har fået skaller med.
Herefter tager du din hytteost og putter den ned til ægget. Du kan bare bruge den grydeske, som du bruger til at røre rundt i spinaten. Det bliver jo alligevel blandet før eller siden. Du tilføjer en halv teskefuld salt. Drysser med lidt peber. Og rør godt rundt. Så er den klar. Lad os lige gå hen og røre rundt i vores spinat også. Det er stadig ikke helt tødt op. Der er stadig nogle små klumper, der ikke er optøet, så vi venter lige lidt endnu. Husk at fortsætte med at røre lidt rundt en gang imellem. Og læg så et låg på igen. Nu er det tid til at gøre fetaosten klar. Husk, at den ligger i noget væske hernede i æsken, som du lige skal hælde fra i vasken. Når væsken er hældt fra din fetaost, hælder du den ud på et skærebræt og skærer den i mundrette stykker. Hvis du ikke er så vild med fetaost, så kan du nøjes med at bruge halvdelen. Husk at vaske dine hænder, inden vi går videre. Nu er vores spinat rigtig lækker, og det er tid til at få blandet vores fetaost hernede i. Og rør det godt rundt, så får det sådan en rigtig dejlig cremet konsistens hernede. Se, nede i bunden, der er der nu lidt væske hernede. Det vil der sikkert også være i din. Du skal fortsætte med at have din spinat nede i stegegryden, indtil du ikke har ret meget væske eller slet ingen væske tilbage nede i din gryde. Du kan eventuelt vælge at skrue lidt højere op for varmen, så vil din vand fordampe meget hurtigere. Men så skal du bare være opmærksom på at få rørt rundt meget oftere, ellers så vil det brænde på. Hvis du bliver lidt utålmodig i forhold til at få væsken væk, så kan du trykke lige så forsigtigt på din masse. Og så kan du fange lidt af væsken på en ske og hælde op i en skål. Når din spinat er færdig, så lægger du den op på din tærtebund. Du må meget gerne sørge for ikke at få for meget væske med. Det kan nemlig gøre bunden meget blød. Fordel det godt ud på hele tærtebunden. Og afslut med at fordele din ægge- og hytteostmasse ud over hele tærten. Sæt nu tærten ind i din forvarmede ovn. Tærten skal nu bages i cirka en halv time eller til osten er lysebrun. Mens din tærte bager ind i ovnen, kan du vaske op, og du kan eventuelt også lave en lækker gulerodssalat, som du kan servere sammen med din tærte. Nu er der gået en halv time, og jeg kigger lige til tærten. Den er stadigvæk alt for lys, så jeg giver den lige 10 minutter mere. Du kan gøre det samme. Husk lige at holde øje med den undervejs. Det er nemlig ved at være tæt på nu. Kigger vi på tærten igen. Nu ser den bare rigtig godt ud. Gylden og lækker. Nu er den præcis, som den skal være. Hvis din ikke har fået den her gyldne farve endnu, så giver du den bare yderligere 5 minutter og holder hele tiden øje med, om den får den her dejlige gyldne farve. Pas på, at den ikke får for meget. Tærten bliver allerbedst, hvis du lige lader den hvile i cirka 10 minutter. Så får spinaten lige lov til at sætte sig og blive rigtig god og lidt mere fast, inden du skal spise den. Nu har tærten stået og hvilet i 10 minutter. Det vil sige, at den er blevet fast. Den er stadig lun. Den er dog fast. Så prøv at smage på den. Indeni ser tærten sådan her ud. Tærten den smager lækker som den er, men jeg vælger i dag at servere den sammen med lidt gulerodssalat. Og så er der ikke andet tilbage end at få smagt om tærten. Den er lige så god som den dufter. Det smager virkelig, virkelig, virkelig godt. Det er altså ikke for ingenting, at det her det er min mands absolute favorit. Så nu kan han glæde sig over, at børnene og han selv kan finde ud af at lave den her meget, meget lækre spinattærte. Jeg håber også, at din spinattærte er blevet god, eller at du har fået lyst til at kaste dig ud i at prøve at lave en. Indtil da, så på gensyn, og tak fordi du så med i dag. Vi ses næste gang, at jeg kommer i dit køkken. Hej hej!